Velkommen i mit garnværksted. Jeg vil lave den her trin for trin video for at vise dig, hvor enkel og sjov den her Crazy Cousin er at strikke. For det er virkelig et skægt strikketøj. Jeg har nydt mit hele vejen igennem. Denne her er strikket af en af mine dygtige teststrikkere. Men ikke desto mindre, når du ser den her video om Crazy Cousin, så vil jeg anbefale dig at huske, hvor god du er til at strikke. Alt for tit ser jeg kursister, der kommer ind i kursuslokalet og tænker, at det de skal lære nu sikkert er super svært, og at det kan de nok ikke finde ud af. Og så er man ærligt talt ikke ret god til at lære noget nyt. Så helt ærligt, du er super dygtig til at strikke. Du skal nok finde ud af det her. Og alt hvad vi skal i dag, det er en ret, en vrang og ganget over pinden indimellem. Det kan du sagtens finde ud af. Så kom med ind og se, hvordan vi trin for trin strikker vores Crazy Cousin. Vi går nu i gang med vores strikkeprøve, og vi følger fuldstændig opskriften, så vi finder en pind, et sæt strømpepind 3,5 og slår 48 masker op med begge garner. Det er sådan, vi starter det her ud. Det meste af tiden strikker vi kun med et garn ad gang, men lige nu her slår vi 48 masker op med begge garner. Og jeg starter lige med at lave en lykke og sætte min pind i og stramme lidt til. Og så går jeg ellers i gang med at slå 48 masker op. Nu har jeg allerede 2 og 3 og så videre. Men lad os bare lige mødes på den anden ende, når vi alle har slået 48 masker op på vores strømpepind her. Så skal vi nemlig have dem fordelt, så vi kan begynde at strikke rundt. Altså hele opskriften i den blusen, der strikker vi jo rundt og rundt og rundt, og det er også derfor, vi laver strikkeprøven rundt, fordi ellers er det, det er simpelthen meget nemmere, og så er ingen grund til, at vi skal bøvle med at strikke strikkeprøven frem og tilbage, og så få et indtryk af, at det her det er meget vanskeligt, fordi det er det simpelthen ikke, når man strikker rundt. Jeg fordeler lige maskerne ud på 4 strømpepinde her, det kan du også gøre. Og lidt simpel hovedregning fortæller os jo, at det er 12 masker på hver pind. Det er altid godt at kunne sin matematik, når man skal strikke. Det hjælper hele tiden. Og jeg har nu 5, 6, sådan der. Nu fik jeg fordelt apparatet her rundt på 4 pinde, og nu kan jeg følge opskriften, der siger samle arbejdet, og så strik alle masker på den her første omgang, som vi kalder omgang 0, og strik dem vrang. Så det gør jeg lige. Vi får lige samlet her. Samler mit arbejde, som du kan se. Sådan der. Og så strikker jeg altså vrang på alle masker. En vrang her, så lige for at stramme godt til. Og så fortsætter jeg med vrangmasker hele vejen rundt. Lad os bare mødes, når vi alle sammen har strikket omgang 0 her hele vejen rundt. Jeg er nu færdig med min omgang 0. Jeg har strikket alle de mange masker vrang. Og jeg har en meget lang garnende fra mit opslag her. Og den klipper jeg af, og tager også og gør det, fordi de er drilske at have med i sådan et startup projekt her. Man kan være lidt nervøs for, om man kommer til at mangle det garn til sidst, men prøv at høre, sådan er det ikke. Nu skal vi så til at strikke med en farve. Vi skal strikke med vores garn B,
Det er altså vores kitmohair. Så vi lader silkegarnet hænge omme på vrangsiden heromme. Og tager så vores kitmohair og strikker kun med det. Og omgangen hedder omgang 1. Og vi skal strikke en vrangløs af med omslag. Forkortelsen er lidt langhåret, men alt hvad vi skal gøre nu, det er sådan set at tage garnet med her foran. Og så tage masken løs af sådan her, så den får et omslag. Det er den lille bitte manøvre, der gemmer sig bag den lidt lange forkortelse. En vrangløs af med omslag og en ret. Og jeg har jo lovet jer, I ser det her igen, vrangløs af med omslag og en ret. Så det kommer simpelthen løs af her, og så kommer omslaget af sig selv. Der. Garnet kommer lige med om foran pinden. Ja, sådan der. Vrangløs af med omslag og en ret. Og den her pind strikker jeg lige hele pinden, så vi stille og roligt kan sidde her sammen og være sikre på, hvad det er, vi gør. En vrangløs af og en ret. Og jeg har jo lovet jer, at den her opskrift, den handler kun om en ret i en vrang. Og tag det her som en vrangmaske. Tænk det som en vrangmaske, vi bare ikke strikker. Det er jo faktisk en vrangmaske, der bare er lidt lettere, fordi at vi ikke laver, altså strikker den helt. Jeg havde lige noget teknik her, der drillede, men nu er jeg med igen. En vrang, løs af og en ret. Så egentlig en vrang, en ret, ikke? Sådan der. Og lige her på første omgang, der skal I også lige sørge for at være sikre på, at I får begge garner med, når vi lige strikker. Det filtrer. Noget af det her filter er I helt klart for uden, når først I strikker jeres trøje, fordi der ikke er alle de mange pindespidser, ting kan hænge fast i. Hele tiden løs af og ret. Løs af med omslag og ret. Løs af med omslag og ret. Løs af og ret. Løs af og ret. Og vi har et par pinde mere, hvor vi skal have det gjort en i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor langt I er kommet. Garn der filtrer. Sådan. Løs af og ret. Jeg sørger altid for, når jeg har strømpepinde som det her, at jeg fordeler maskerne med et lige antal på hver, så jeg kan vide hver gang jeg begynder på en pind, at så er det at begynde på det her mønster, som går lige nu over 2 masker. Vi er jo egentlig i gang med at lave en lille tofarvet patentstrikket halskant her. Så er vi færdige med vores farve B. Nu skal vi til vores omgang 2, men jeg vil lige starte med at tage en mundfuld te. Alt for tit får man hældt te op, og så når den og blive kold, men jeg synes, det er hyggeligt at drikke lidt te, mens man strikker. Omgang 2, der skal vi bruge vores farve A, hedder den. Og det starter med at sige patentvrang. Det er ikke andet end lige at strikke vrang på masken og dens omslag. Det er derfor, det hedder patentvrang. Skal vi se her. Der var den. Sådan der. Vi har jo lige lavet vores kitmohair hænge heromme på vrangsiden af arbejdet, hvis du skulle være i tvivl. Se, deromme på vrangsiden hænger det. Men nu ser vi så her en vrang, egentlig en patentvrang og en løs af. En vrang og en løs af. Og i opskriften vil du se, at der står en P-vrang. Og det er altså for at indikere, at man jo har både ikke kun en maske, men en maske med et omslag, og at det er de 2 ting, man egentlig strikker vrang sammen. Og løs af og vrang. Sammen og løs af. Kommer jeg hen til slutningen af den pind og skifter til den næste. Så vi kører lige lidt videre sammen her. En patentvrang. Sådan. En løs af. Altså garnet om foran pinden og så løs af. Igen i opskriften hedder det jo vrangløs af med omslag. Og det er jo også den korrekte betegnelse. Jeg beholder simpelthen bare mit garn her om foran pinden på hele den her omgang, fordi det ligesom jo er der, jeg skal
bruge det hele tiden. Men det er en smagssag. Nogle af jer kan godt lide at have garnet bag ved pinden, når I strikker de her ting, så ser det sådan her ud. Ups, skal jeg prøve at se, om jeg kan vise det med vrangmasken også. Hopla, uden at tabe pinden på gulvet. Så vil det sige en patent vrang med garnet herom, og I går så om og henter garnet der. Jeg synes, det er vældig besværligt, men det er jo sådan, man gør, hvis man har vendt sig til det. Jeg holder altså som sagt garnet omme på forsiden, når jeg strikker vrangmasker. Det tager ikke så lang tid at vende sig til. Jeg har hørt fra strikker, at det tager en uge, hvor det er mere besværligt, men derefter er det meget nemmere, og jeg vil våge den påstand, at det er meget bedre for skuldrene. Kan vi se, om ikke jeg var kommet hen i slutningen her. Jo, der. Så kom jeg til sidste maske i min omgang 2. Nu tager vi omgang 3. Nu skal vi have fat i vores kitmohair igen. Vi lader vores silkegarn hænge på bagsiden. Det vil sige her, den har et omslag. Vi kan lige gøre det, vi snor garnet her, så vi får bremset det. I omgang 3, der siger vi en vrangløsag med omslag, og det er jo så den maske, der ikke har noget omslag i forvejen nu, ikke? Den får det nu. Og så en patentret på de to her, den vi gav et omslag sidst, der strikker vi masken og dens omslag ret. I gamle dage ville der i sådan en opskrift bare stå ret, men i dag, der specificerer vi det ved at sige, at det er ikke bare en maske, det er en maske, der har et omslag, som bliver strikket ret her i vores arbejde på pind omgang 3. Og det vi er i gang med, det er jo sådan set at lave en tofarvet patent, som jo altså hele tiden kun strikker med en farve af gangen. Men fortsæt bare hele vejen rundt med at tage en maske, der ikke har et omslag, løs af. Og den maske, du møder, der har et omslag, bliver strikket ret. Så løs af og ret den her omgang. Løs af og ret. Løs af og ret. Jeg er nu kommet hen i slutningen af min omgang 3 her, hvor jeg siger vrangløs af, patentret. Altså vrangløs af med omslag jo egentlig ikke også, og patentret, vrangløs af og patentret på den sidste maske, og jeg kan lige sno garnet her, inden jeg går videre. Sådan der. Jeg snor altid gammelt garn over nyt garn, det vil sige det garn, jeg lige er færdig med, snor jeg over det garn, jeg skal til at bruge. Og på min omgang nummer 4, der står der bare, at jeg skal gentage omgang 2 og 3. Så nu kigger jeg lige, hvad stod der på omgang 2. Der stod patent vrang. Det vil sige, at jeg har også en maske her med et omslag, så det passer jo godt. Den strikker jeg patent vrang. Og så skal den næste her, der ikke har noget omslag, tages løs af. Patent vrang på masken med omslag. Og løs af på den, der ikke har noget omslag. Så den får et omslag. Det kan vi godt finde ud af. Det er omgang 4. Og det er faktisk nu, at vi bare gentager omgang 2 og 3, indtil vi synes, at det har en passende længde. Så det synes jeg bare, I også skal gøre. Gentag omgang 2 og 3. Og her i slutningen af omgang 4, der kan vi godt begynde at se vores mønster komme frem med en ret i kitmohairen og så vrangmaskerne i det tykkere garn. Det sjove er, at hvis vi vender strikketøjet om på det, der her skal være vrangsiden, så har vi den her lidt flottere og lidt tydeligere tofarvet rib eller tofarvet patent. Men i den her bluse, der vil vi netop gerne bruge den her lidt mere skrøbelige del af det til vores retside. I kan lige prøve at se det på vores færdige bluse her. Se, den fine kant opstår ved, at vi netop har kitmohairen til at ligge her og være kant, hvorimod vrangsiden har den her lidt, ja, lige pludselig virker den måske en lille smule klodset. Jeg var lidt for tyk i det. Meget fint selvfølgelig, også flot jo. Men her har vi den smukke, skrøbelige, og det er altså det udtryk, vi går efter. Så lad dig ikke forvirre af, at det kun lige kan anes nu, når du kommer et par pinde længere, ser du det tydeligt. Jeg kan nu lige
tælle, hvor langt jeg er nået ved at finde min Kit Mohair maske her og sige 1, 2, 3, 4, 5 med den der på pinden, og det vil sige, at jeg lavede den her på omgang 1, og den her på 3, 5, 7, 9. Så nu er jeg kommet til omgang 11 med min Kit Mohair. Og det er jo sidste omgang, inden der sker noget nyt. Så vi får lige strikket omgang 11 også, som jo er en patentret og en vrangløsag med omslag. Patentret og en virkelig, hvor den starter. Den starter med et omslag, ja. Vi er nu færdige med vores halskant, og den ser sådan her ud på retsiden og sådan her ud på vrangsiden. Vi skal nu til at strikke videre, og til det skifter vi til pind 4, strømpepind 4 her. Og nu skal vi til at strikke 4 omgange med vores Kit Mohair, så vi kan roligt lade vores silkegarn ligge, og fra nu af snor vi ikke automatisk ved hver omgangsskift. Vores mønster går nu over 4 masker. Den siger en vrangløs af med omslag. Masken har et omslag i forvejen, det er vi ligeglade med. Så siger den en vrang, en ret på denne her, der har et omslag, og en vrang. Så det er jo de 4 masker, dem gentager vi. En vrangløs af med omslag, en vrang, en ret her, faktisk en patentret, ikke? Og en vrang. Igen de samme 4, vrangløs af med omslag om pinden, selvom den har et i forvejen. En vrang her, og en ret, og en vrang. Det var de første 12 masker. Så den fortsætter vi hele vejen rundt med den her 4 maskers gentagelse. Vi tager dem lige sammen på næste pind også her. Vrangløs af, og vrang, ret, vrang, og igen løs af her på en, der har et omslag i forvejen. Vrang, ret, vrang, ja, selvom det altså er en ret maske i forvejen. Og en vrangløs af, en vrang. Nu skal jeg lige over på næste pind her. En ret og en vrang og en løs af. Fortsæt bare sådan hele omgangen ud. Jeg kom nu hen i slutningen af min pind her, og skal endelig huske, at jeg bare fortsætter lige over. Ikke noget med at sno her. Næste omgang her, der siger vi så igen på den her første maske, siger vi en vrangløs af, og det er jo så på en maske, der i forvejen har 2 omslag, og det kan man også se på beskrivelsen, altså den skriftlige beskrivelse. Og nu er det sådan fra nu af, hvis en maske er strikket vrang, og det er den her, så vil den altid skulle strikkes vrang igen, og den her, der er strikket ret, skal strikkes ret igen, og vrang. Sådan her. Så vores 4-maskers system siger vrang løs af, vrang ret, vrang. Og det bliver de altså ved med de 4 pinde, vi skal strikke Kit Mohair her. Og derfor er det et mønster, jeg er ret glad for, fordi vi har nogle vrangmasker, der hele tiden bliver ved med at være vrang, og nogle ret, der hele tiden bliver ved med at være ret. Nogle gange skal de så tages løs af, men når de så kommer tilbage i systemet igen, så skal de tilbage og være retmasker, hvis de er født retmasker. Og det er faktisk altid retmaskerne, der skal vi se her. Det hjælper jo ikke noget, hvis jeg har strikket den forkert sidst, og det har jeg her. Kan I se, den har jeg strikket. Nej, den er strikket vrang. Det så bare sådan noget, den er gnider. Sådan der. Og det er faktisk altid retmaskerne, vi laver de her omslag på. Så vrangmaskerne, de bliver bare strikket vrang hele vejen op. Og det er noget af det, der også er lækkert ved det her. Det er, at der er så meget dejlig logik i det her mønster. Men fortsæt bare hele omgangen ud med at strikke, faktisk ligesom vi gjorde på sidste omgang. Altså en vrangløs af
på en maske, der har omslag i forvejen. 2 den her gang. Så den har altså fået 3. Og så vrang og ret og vrang igen. Ups. Der. Sådan. Og fortsæt endelig bare omgangen ud med det her mønster. Man kan hele tiden lige, hvis man bliver i tvivl, om man har gjort rigtigt, gå tilbage og kigge. Der skal ligesom være 3 Kid Mohair masker imellem hver af de her lidt chunky, funky masker her med omslagene. Så kom jeg hen i slutningen af omgang 2 af mine 4 pinde her. Og nu skal jeg så til omgang 3 og sørge om ikke det er det samme. Jeg tager vrangløs af med omslag på en maske, der har omslag i forvejen. Nu havde den 3 i forvejen, nu får den et 4. omslag. Og så strikker jeg en vrang, en ret og en vrang. Sådan her. Og det er mine 4 masker i det her forløb. Godt begynde at se rutinen her med vrang og ret. Altså vrangløs af med omslag, vrang, ret, vrang. Udfordringen her kan være, at vrangmaskerne her kommer til at kravle lidt ind under de her omslagsmasker. Så hvis I synes, hold da op, hvad er der nu galt her? Jeg har en ret, og her har jeg omslagene. Så skal I simpelthen lige have fisket vrangmasken ud under klumpen her af den her lidt funky maske. For den er der. I har jo strikket den i sidste omgang. Den kan jo ikke sådan lige forsvinde. Vi har jo ikke strikket masker sammen for nylig. Så det er lige et spørgsmål om at finde den og få den dukket frem. Og det kan sagtens ske deroppe af, fordi vi jo netop nu krymper maskerne. Man krymper jo maskerne sammen, når man laver de her omslag. Det trækker jo i strikketøjet. Og det er især den her vrangmaske, der kommer nu her, der har det med at kravle ind under og lige skulle fiskes frem. Men det kan I sagtens klare nu, I ved det. Ja, vi kører hen til slutningen af den her omgang også. Jeg er nu kommet til den 4. omgang, hvor jeg skal strikke med Kid Mohair. Og det begynder at være en anelse klumpet herhen af, men det skal nok gå, det får vi fundet ud af. Godt se her. Altså, vores 4. omgang med Kid Mohair, der laver vi igen det samme faktisk. Vi tager en vrangløs af med omslag, og nu har den altså 5 omslag, og det er også derfor, det er lidt klumpet. Igen strikker vi vrang, ret, vrang, som jeg lovede jer, så er det her hele tiden det samme på de her 3 mellemmasker. Og så igen vrangløs af med omslag, nu har den 5, en vrang, hvis den ellers vil, en ret, en vrang, og fortsæt bare pinden ud, fordi derefter kommer jo den sjove pind, hvor vi skal til at strikke alle de her omslag. Glæd dig bare til det. Vi er nu kommet til omgang 5 i vores strikketøj. Jeg har placeret en markør 1 her i begyndelsen af omgangen, for at vi kan bruge den til at navigere med. Jeg har også flyttet strikketøjet over på en rundpind 40, sådan så det er nemmere at have med at gøre, og ligner et bluse Crazy Cousin strikketøj mere. Jeg har også fået ny neglelak, som I måske kan se. Vi skal nu til at lave vores første udtagning, og den skal I glæde jer til. Den er virkelig sjov. Vi skal have lavet en maske her om til 5 masker. Og den her udtagning, den hedder noget så fantastisk som den her meget lange forkortelse, men der er logik i den. Der står en patentret, en p-ret, et omslag, en patentret, et omslag og en patentret. Det er det ordene forkortelserne her står for, og nu vil jeg vise jer, hvordan vi laver en maske om til 5. Så nu skal vi til at lave vores udtagning. Jeg flytter min markør 1 over på højre pind, og jeg skal bruge mit garn A nu. Den kommer her. Mit garn B, som jeg er færdig med, det lader jeg hænge helt herover til højre, sådan så jeg er sikker på, at jeg ikke kommer til at sno de 2 garner. Jeg strikker nu en patentret
Det vil sige masken med sine mange omslag. Jeg skal lige se, om jeg kan få det lidt mere lyst her lige præcis. Masken med sine mange omslag bliver strikket ret. Sådan der. Men vi lader masken sidde på pinden og laver et omslag. Garnet foran pinden her. Og så strikker vi masken her igen. Så nu er der allerede 3 masker. Vi laver et nyt omslag og strikker patent ret igen. Og så er der 5 masker. Og vi kan allerede her faktisk se lidt, at vi har en her, der bliver til en ret, en der bliver til en vrang, en ret, en vrang. På den måde, de ligesom stikker frem af strikketøjet. Det behøver I ikke. Forstå nu, det er bare et lille kuriositet. Jeg synes lige, at I skal prøve det igen. Så vi tager bare lige og piller det hele af. Igen skal vi strikke 5 gange i den her maske. Vi prøver lige forfra. En patent ret, et omslag, en patent ret, et omslag, en patent ret, tjek at vi har 5 masker på pinden, og slip masken løs. Det var vores udtagning. En maske er nu blevet til 5. Så kan vi strikke videre, og der strikker vi som maskerne viser. Her kommer der en vrang, sådan der, en ret og en vrang, sådan der. Det var 4 masker, og vores system går jo hele tiden over 4 masker. Nu kommer der en ny maske her med mange omslag. Den strikker vi patent ret uden at lave udtagninger. Så den hedder patent ret på en maske, der har 5 omslag. De var der. Og en vrang og en ret og en vrang. Det var vores gentagelse. Den tager vi lige igen. En patent ret. Masken og al dens omslag. Jeg stiller lige skarpt igen. En vrang. En ret. Og en vrang. Sådan der. Og det her det fortsætter vi med frem til markør 2, hvor vi lige igen mødes og laver en ny udtagning. Så kør bare i det her system frem til du laver en ny udtagning. Og i virkeligheden så er det jo bare en ret, en vrang, en ret, en vrang. Vi kalder bare den her patentret for at minde os om, at den har de mange omslag. Lad os mødes ved markør 2. Jeg er nu kommet til min markør 2. Den flytter jeg også frejdigt over på højre pind. Og så har jeg igen her en maske med mange omslag, som jeg er klar til at strikke ind i. Og nu skal vi jo igen lave udtagninger. Vi tjekker lige, er der 5 omslag? Det er der. Og så strikker vi patentret, men masken bliver på pinden. Slå om, patentret, slå om, patentret. Her tjekker der er 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det var der. Så kan vi slippe masken af pinden, og måske også lige lille trick. Sørg for at vippe omslagene godt om bagved. Ellers kommer de der altså af sig selv næste gang I strikker. Det er bare sådan lige lidt lækkert at få dem om med det samme. Og så ellers i det vante system. Vrang, ret, vrang. Resten af vejen ud og patentret, når vi møder denne her. Lige indtil man kommer til markør 3 og 4, og så ved I, hvad I skal gøre, ligesom vi har gjort ved markør 2 her og markør 1. Så lad os mødes, når I igen kommer om til jeres markør 1 heromme, for der sker der igen noget spændende. Nu blev jeg færdig med omgang 5, og man kan faktisk sige, at når vi er kommet så langt, så er du udlært i det her mønster, for nu sker der faktisk ikke ret meget mere. Det er hele tiden det samme, der sker, at vi strikker de her 4 pinde med vores garn B, og en pind med vores garn A. Og hver gang vi strikker med vores garn A, så har vi også raglan udtagninger fra nu af. Der er en lille ting, du lige skal lære, og det er at flytte markøren. Så vi har vores garn A
som vi nu har strikket færdig med, det lader vi blive helt herover til højre, for ikke at få det snoet. Og så er vi klar med vores omgang 6 og garn B. Først flytter vi lige markøren helt ud af pinden, væk med dig. Så strikker vi vores 2 første masker. En, skal jeg lige se her, ret på den første, og en vrang på den næste. Sådan der. Så skal jeg have fat i min markør igen og sætte den på igen. Sådan. Nu er markøren placeret det rigtige sted, så at den er klar til næste gang vi skal lave udtagninger. Så kommer vi til midtermasken her. Den tager vi løs af. Der. Og så har vi en vrang. Vi kan næsten se det allerede der, ikke? Og en ret. Sådan der. Og en vrang. Sådan. Og nu har vi faktisk vores 4. Vi skal lige forestille os, at vores omgang nu begynder her ved etteren igen. En vrang løs af med omslag. En vrang, ret, vrang. Det var de 4, som vi gentager. Så det gør vi hele vejen rundt. Vrang løs af med omslag. Vrang, ret, vrang. Sådan kører det hele omgangen. Og det er jo faktisk det samme, som vi gjorde, da vi startede ud med vores garn B hernede. Men nok sniksnak. Bare kør din gentagelse her hele omgangen. Jeg fik lige lyst til at tage dig med lige her før mærke 2 igen. Det er jo det smukke igen nu her, at vi har 3 masker og en mørk med et omslag. Og det kan også være dit test på, om du har strikket rigtigt derhen af. Altså en mørk med omslag og 3 lyse imellem. Og nu er jeg så kommet hen til min markør 2 herhenne. Jeg skal lige til at strikke en vrang, og så møder jeg min markør 2, og den tager jeg også af og strikker en ret. Se her. På den første af de nye. Jeg skal lige have hele garnet med. En ret, en vrang og hov stop. 2 masker. Nu sætter jeg markøren på igen. Ups. Der. Og så er jeg klar til at strikke vrangløs af med omslag, og vi er jo rigtig glade og lykkelige, når det kommer på midtermasken, for så fortsætter vores raglandssystem derop efter, som du måske kan forestille dig. Og så hedder det en vrang, en ret, en vrang. Og gør det samme ved alle 4 markører ved 3'eren og 4'eren også, så er du nemlig klar til næste gang, når vi skal til at strikke udtagninger med mørk garn. Foreløbig bare færdig med omgang 6. Og nu er jeg så kommet om til slutningen af min pind, og har lige en løs af med omslag og en vrang. Og så er jeg kommet til de 2 masker, som jeg allerede har strikket. Det er jeg ligeglad med. Dem strikker jeg igen, som om de ikke var strikket før. De bliver strikket 2 gange. Det sker der ikke det mindste ved. De er nemlig nu blevet en del af slutningen af omgangen, og omgangen begynder fremover her ved markør 1. Og sådan flytter vi altid fremover markørerne omgangen efter, at vi har lavet udtagningerne. Lad os bare få strikket noget mere. Det der sker herfra, er jo, at vi nu skal have strikket 4 omgange, som maskerne viser, eller 3 mere, ikke? Så vi får 4 omgange med den lyse. Vi har jo allerede 1. Og vi skal strikke i det samme system som før. Se nu her, der er en maske, der har puttet sig. Jeg manglede en vrang. Den gemte sig der. En vrang, en ret og en vrang. Og de der vrangmasker, de kan altså rigtig godt finde på at lige krybe ind under de andre masker herinde. Så skal de altså bare lige pilles frem. Hvis man kommer til et sted, hvor man egentlig skulle strikke en vrangmaske, men der er ikke nogen vrang, så er der altså helt sikkert ikke, fordi du har lavet en fejl. For du har jo ikke taget ind, så den var der jo i sidste omgang. Den er der også i den her. Men den kan vældig godt finde på at gemme sig bag de andre. Så træk lige lidt ud i strikketøjet, så kommer den frem igen. Og sådan fortsætter vi, indtil vi har 4 omgange med lyst garn. Så har vi igen strikket 4 omgange med den lyse og er klar til at strikke med den mørke. Og bare lige for at være helt sikker på, at vi er på samme side, læser samme side,
Så det vi er i gang med nu, det er jo de her udtagninger til vores raglan søjle hernede af, og prøv at se hvor fint de ligger som blomster på en snor. Det her det er jo vores mønster, som vi strikker det, og så kommer udtagningerne liggende her. Og det der er så vidunderligt med vores strikketøj her, det er, at vi skal heller ikke engang gøre noget for at forskyde vores strik. Det bliver det helt automatisk. Jeg har strikket 4 omgange med farve B og lægger den helt ud til højre for at undgå, at de bliver snoet. Og så skal jeg have fat i farve A, garn A. Og jeg har jo flyttet markøren over her og strikker så patentret. Det er jo hele den her lange smøre, vi igen skal i gang med. Jeg ser, om jeg kan få den til at stille skarpt. En patentret, omslag, patentret, omslag, en patentret. En maske skal igen blive til 5. Så vi er klar til at strikke vores udtagning. Vi strikker ind i masken og sørger for lige at tælle, at vi har alle omslag med. Sådan der, det har vi. Vi strikker en patentret, men lader masken blive på pind. Jeg holder altid fast i den med min tommelfinger, så jeg er sikker på, at den bliver, hvor den skal være. Omslag, en patentret, omslag, en patentret. Lige tjekke, at vi har 5. Det har vi. Slip masken af pinden. Strik videre i mønstret, der hedder vrang, ret, vrang og patentret igen med alle de mange omslag. Og det giver altså god mening lige at tjekke, om de alle er med. Det er så meget nemmere, end at skulle strikke baglæns og få dem fanget. Det er nemlig lidt svært. Man kan til nød fange dem på næste runde, hvis man opdager det. Og det kan man i det hele taget meget nemt rette ting, når man opdager dem. Der var en patentret, en vrang, en ret, en vrang. Og nu ved du seriøst alt, hvad man skal vide, og du kan begynde at se mønstret dukke op her i sit smukke zigzag quiltede mønster. Og ja, bare kør. Det er sådan her, at systemet er. Hver gang vi har strikket vores udtagninger, når vi kommer til næste pind, så husk, så skal vi have flyttet markøren herhen. Og ja, disse her masker bliver så strikket 2 gange på den omgang. Det må de gerne. Men I kan godt begynde at se, at nu kommer min udtagning også til at ligge fint her som blomster på en snor. Et lille tip er, at man behøver ikke strikke udtagningerne stramt. Faktisk kan man med fordel strikke lidt løst på dem, for at blomsterne her bliver store nok, så vi får den her synlige retmaske til at ligge. Sådan der flot. Jamen jeg synes jo bare, I skal køre og nyde strikketøjet herfra. God fornøjelse med din Crazy Cousin. Jeg fik helt varmen af at strikke det her sammen med jer. Det blev også rigtig fint, synes jeg. Nu ser det sådan her ud. Ja, den er rigtig fin. Der er lidt opsummering. Jeg vil gerne lige huske på, at man aldrig nogensinde snor sit garn her. Og det er altså fordi, at vi vil også gerne have, at den er flot på bagsiden. Den er nemlig rigtig fin på bagsiden. Og det bliver den, hvis vi undgår det der sno, og vi undgår også at ødelægge mønstret ved at sno garnet ved farveskift. Så husk det, garnet bliver holdt hver for sig, når I skifter garn. Skulle du lave en fejl på en runde, behøver du aldrig nogensinde, eller sjældent, pille op. Det kan blive nødvendigt. Men en simpel fejl, hvor du har strikket ret, hvor det skulle være vrang, den kan du bare rette næste gang du kommer derhen. Garnet er der jo, du piller bare op, hvis det var en vrangmaske, der var blevet ret, og laver det rigtigt. Ligesådan, hvis du har strikket en, der egentlig bare skulle have været taget af med et omslag, og du opdager det, når du kommer derhen, så kan du bare ustrikke den, altså pille den op, og så har den jo sine omslag. Så ingen panik, det er en ret, en vrang og nogle omslag. Og der skal hele tiden laves 4 omslag, og når man har 4 omslag, så er det tid at tage det sorte garn i det her tilfælde, jeg ved ikke hvilken farve du bruger, og tage det garn og strikke med.
Strik ikke for stramt i det her mønster. Det bliver simpelthen for gnidret på pind 4 af de her omslagspinde, hvis du strikker for stramt. Se engang, jeg lovede jo, at min Crazy Cousin, den skulle blive færdig, inden jeg var færdig med den her video, og det skal jeg lige love for, den blev. Og I kan se her, hvor fint et mesh det ligesom er, man laver, hvor fint et spindelvæv man laver, og alligevel er den ikke mere gennemsigtig end som så. Jeg er virkelig glad for den, og jeg har allerede brugt den meget, og jeg nyder stadigvæk de lækre detaljer med de flotte raglan, og det her med den omvendte rib, man ikke skal lade sig snyde af, altså at den jo egentlig, når man starter, er lidt mere tydelig og flot her på det, som bliver vrangsiden, men at det er den skrøbelige og fine side, vi vil bruge. Så rigtig god fornøjelse med din Crazy Cousin. Jeg må jo så fortælle, at jeg allerede er gået i gang med en ny.